Så at sige, mine rewards var gode sidste gang, jeg var med, det er en underdrivelse. Og at sige, det var dårligt i sidste uge, det er også en underdrivelse. Så Bundesliga rewards med begge løn. Ja, tak. Vi er klar. Levan er klar. Sancho er klar. Goretzka er klar. Jeg har elite rewards. Han er top 200. Hop ind. Link i beskrivelsen. Se, om han fik dem. Og så videre. Det her, det er jo det hold, jeg skal spille med i weekenden. Er du klar? Ja. Er det ikke dårligt? Mm. Det er ikke så godt. Det ligner ikke, der er noget ændret sådan fra sidste. Ja, jeg satte Llorente ind i stedet for Sanchez. Det er simpelthen forskellen. Det er det. Men det er fordi, jeg ikke spillede på den her i weekenden. Jo. Skal du ikke snart have i to ud? Hvis jeg pakkede noget. Og jeg har jo lige to stykker. Hvis jeg lige fik Levan og Sancho her, så kunne han selvfølgelig godt sige hej til bænken. Så du tager lidt dem har du to af. Jeg har lige to af dem her på den ene. Jeg tror godt, man kunne lave en. Nej, men der har været to jo. Nå. Så ja, jeg har to stykker. Og så er vi så klar med rewards bagefter. Det her det er lige opvarmeren, okay? Så go for it. Det er basically garanteret touch. Nej, det kan du ikke sige. Det er, jo. Nej. Jo. Ja, okay, jeg lover dig, der er en af dem her, du ikke får en touch i. Okay, det lover jeg dig ikke, fordi du er pisse heldig. Jeg er så heldig. Er du klar? Er du klar? Jeg kan det ikke. Let's go, baby! Hvis folk ikke tror på, at de ikke er garanteret touch, så åbnede jeg altså en af dem her på min egen, hvor jeg ikke fik nogen touch. Så nøjer. Nej, hvad mener du? Jeg skal da heller kris. Okay. Skal da heller kris. Ja. Vi tager kroksmanden her. Vil du åbne dig igen? Så? Nej, det gider jeg ikke. Oh. Det gider jeg ikke. Fordi nu får du en, fordi du selv sidder med kontrollen, så får du ikke nogen touch. Nej. Okay. Åh, okay. Jamen, det er jo fuldstændig sindssygt alligevel. Det var, de du får 5 ud af 6. Det er jo sindssygt. Og det er 5 forskellige. Det er også true. Også true. Vi tager altså Vitzer, og det gør min play... Nå, nej, jeg har ikke playpicks på den account. Cringe. Men jeg har ikke playpicks på den account alligevel. Det er ikke det, jeg tænker over. For jeg spillede på den anden account. Og vi sidder på en anden account. Ja. Okay. Så jeg ved faktisk ikke, om jeg kan bruge ham i livet. Skud til Dinho. 1,7 mil. Ja, ja, vi har ramt skrejsen jo. Så den går, når man pakker Dinho og sælger Dinho. Er du klar? Ja. Er du klar? Det er smukt. Jeg siger det bare, det er smukt. Nej, jeg kan simpelthen ikke tage seriøst, du sad og render rundt med Cedo. Nej, det kan jeg heller ikke. Det kan, nej, det kan jeg heller ikke. Hvad i alverden foregår der? Jamen, jeg udskifter ham så med pausen for at bruge en lige hver gang. Okay. Så det, ja, han spiller kun halvleg. Hey, du har også Bailey. Kom nu. Ja, ja, han er fundet ud. Så det er lidt team. Og det skal forbedres, og jeg fik Elite, så jeg er fuld hype. Bang! Elite 3! Kom on. Vi er på toppen. Og forhåbentlig, så rammer vi toppen nu, fordi vi har 3 playpicks. Så Lacroix igen ville faktisk ikke være skidt. Nej! Nej! Fordi nu er det rent faktisk den her kamp, hvor jeg sådan... Jeg ved ikke, hvor nem han er for længe. Du har også det, så I jo. Og jeg har Mukiele. Er din Sergio Ramos, er han... Han løb. Nej, han kan ikke sælges. Nå, for søren. Men han kan godt bænkes. Han har en indskifter. Det er rigtigt. Og han kan godt spille CDM, hvis det var. Ja. Men ja, 3 playpicks. Jeg tænker, du tager 2 af dem. Var det ikke den første, jeg fik Rashford i? Det var det, og der lå han helt ud til højre. Oh. Okay, så, jeg kan huske, hvilken en af dem det var. Jeg tror bare, du tog den første, og så lå han helt ud. Så er det Sancho-tid jo. Det er Sancho-tid. Nå ja. Pedro Gonçalves jo. Han er den bedste mand. Ham tager du. Han er den, der går for mest. Du har ikke snakket om andet end ham her hele dagen, så ham skulle du have. Men jeg skal jo til en kemi her. Nej, indskift. Hvem overvejer du ellers? Nøjer, ja. Hvem har du på mål? Det er det, jeg kan huske. Det er selvfølgelig ærgerligt. Nå, jeg har Oblak. Altså, okay, bare tag Pedro. Også okay. Fordi jeg tænker, Nøjer, han kommer igen sikkert. Pedro Gonçalves. Det er faktisk en god nok CM, ja. Det er true. Nu skal jeg ikke røre den der mere Oblak. Okay, jo. Du tager lige Levan i den sidste. Det er altså ikke skidt, jeg skal bare heller Chris. Okay. Det er simpelthen målet. At få kroksmanden. Og han... Det er simpelthen skam det her. Det er faktisk godt kort, hold op. Men ligger der en? 4-4. Der ligger en Bundesliga. Ja. Ja. Og det er Angelino. Og ham talte du rigtig meget op, da vi over og åbnede mine. Jamen, ham har jeg simpelthen i forvejen. Hvem har du i forvejen? Angelino. Nå, men så skal du da tage Otavio. Men det gør jeg da også. Det har jeg gjort lidt meget. Du laver fuld Liga Nosshold. Og det gør jeg syg nu. Lige for Rafa i den sidste. De grønt? Nej, de linker ikke grønt. Jamen, så får du lige Rafa i den sidste. Hvis jeg får 3 playpicks, og der er ikke nogen af dem, der får Bundesligaen, så er det simpelthen trist. Ja. Det gør du. Du får lige vand, eller så. Please. Eller Cortez. Det, legit! Jeg sagde jo, du ville få Rafa i den sidste. Det er jo sindssygt, sindssygt trekant derovre foran. Rafa, Gonçalves og Otavio. Ja, det kommer simpelthen ikke til at ske. Jeg har Son, Prime, Dinho og Suarez. Det er simpelthen en fornærmelse. Du har også Seedorf. True. Så må du så have Cortez, eller hvad? Nej, jeg tager det andre. Nej, jeg tager Rafa. Okay, helt sikkert. Prøv lige at se det her. Amen, ej, jeg synes, jeg skulle det er smukt. Det kan et eller andet. Det er jo så grimt. Og det er fra de 3 forskellige klubber, de 3 topklubber. Beautiful. Jeg brækker mig. Oh, simpelthen beautiful. Bundesliga rewards er Liga Nos rewards. Ja tak. Jeg siger i chat, skriv lige ned i kommentarfeltet, rate hans player picks fra 1-10. Personligt, der vil jeg sige sådan 8. Ja, det skal du simpelthen stoppe med. Ej, fik jeg, hvad? Hvad fik du? Jeg fik ikke engang rang 2. Måske, ej, folk er på grinden, mand. Jamen det, ja, folk er jo sindssygt overhovedet. Det er skæben det der. Okay. Hvor mange tots får du i de normale pakker? Jeg siger 2. Jeg får 0. Jeg siger 2. Jeg får 0. Jeg får sikkert ikke engang nogen i Team of Season pakken.
Okay, du har også kun 5 pakker, så du måske rimelig hæftig at sige 5. Eller 2. Jeg siger 1. Okay, fair. Jeg siger 1. Jeg er positiv. Vi tager de her 35. Jeg tager 35, og så tager du bare alt andet. Ah, og, det er ikke sikkert. Og mine player picks, de var jo ligesom ikke sådan helt vildt gode. Mine player picks var bare rigtig, rigtig gode jo. Det er fint. Alt over 84, det er 15k. Så det kan du være glad for. Så får jeg sikkert bare 82 rated. 83, indenfor. Prøv lige at se. Det er hver 100k. Og det kan ikke sælges alligevel. Nej, for helvede, JK. Hvorfor tager du også en tradable? Kom nu, 600. Det er content. Hvordan kan jeg have content? Du sidder og siger, jeg pakker ikke noget alligevel. Så kunne du lige så godt få coins ud af det. Nej, det er fordi, jeg bruger det jo bare som fodder til at spacere. Bank, tot. Okay. Oh. Det er sikkert Roho eller sådan noget. Okay. Hvis det er Roho, så skal du give mig 50 kroner. Nej, det skal jeg ikke. Jeg sagde aldrig ja. Jeg sagde aldrig ja. Det er faktisk lunt gold, det der, vil jeg så lige sige. Det er ret lunt. Han får ikke 50 kroner. Ikke før jeg har fået dit merch. Så er vi der. Også sygt at sætte dig på spottet, fordi du kunne ikke nå at sige noget. Det er jo fuldstændig sindssygt. Jeg har nogen engang at sige ja eller nej eller noget. Okay. Nå, men jeg skal ikke pakke mere Roho i hvert fald. Nej, nu får du får en team of season i en af de tre pakker. Jeg kan ikke love, at det er en bundes. Det er nu. Du er jo bare maskinen. Ja. Det er en... Du siger 150. Nej, skam. Suarez? Cortez? Hvorfor siger du skam? Ej, for helvede. Det kunne da godt have været Cortez. Hvordan vidste du, at det ikke var... Det kunne du sgu da se. Det kunne jeg sgu da ikke se. Nej, det kunne du så tydeligvis se. Men det menes, altså... Hvis du nu kunne sælge ham noget, ikke? Så havde det jo været 20 go. Ja. Men ja, der har du simpelthen valgt untradable. Jamen, det er jo foder. Ej, der bliver jeg skamet rigtig meget. Ja, det kunne jeg godt mærke på det. Jeg sad lige og tænkte, jeg er kongen, og jeg har styr på shittet. Men nej, du må. Nu kommer den. Bum. Er du klar? Bang. Team of the sea. Okay, normalt. Ronaldo jo. Mbaps. Schweiz. Sommer. Hvorfor har han ikke fået team of the sea? Det var også unfair. Fordi den ikke kender overlæggeren, så er det svært at være god jo. Er han lav? Det tror jeg. Altså, hvis han er over 1,80, eller under 1,80, og du siger, at han ikke kan nå overlæggeren, så skal, skal vi se. Du kan ikke sige, at han ikke kan nå overlæggeren. Jeg er 1,80, jeg kan nå overlæggeren. Fuldstændig sindssygt sagt. Nå ja, tillykke med dit fod, JK. Det er, hvad der sker, når man ikke vælger tradable rewards. Ja, fordi jeg kunne have solgt det der for rigtig meget, hvis det var. I hvert fald 100k. Ja. Når vi snakker om 100k, det er 100k på ikke tid. Jeg har 1,8. Coins er faktisk ikke så vigtigt. Jeg skal bruge spiller på holdet. Så første ejer, det er jo det tema, vi kører. Bang, touch. Der var ikke walkout. Der er info. Jamen, tror du, du kan bruge en på hold? Nej, det tror jeg sådan set ikke, jeg kan. Kom nu, Weindahl. Gulaxi går for mere jo, sikkert. Ja, det gør han. Gulaxi, okay. Han går for 20, 18,5, som jeg sagde. 15, måske. Ah, hold op. Blandet optakt, men ved du hvad? Du tager altså den sidste bakke. Nej, det kan du simpelthen ikke. Det har været helt håbløst fra min side af jo, i dag. Du kan jo ikke mene, jeg skal tage den der. Jo, det synes jeg. Det kan du ikke mene. Skal jeg åbne? Det synes jeg. Nej. Enden af. Når du kigger her, right, og du har min playerpick som enden af. Det er jo selvfølgelig ligegyldigt, for det er to forskellige ligaer, kan man sige. Men ligaen også, og så det vi har her. Mm. Hvem skal jeg have? Jeg har Mukiele. Sancho. Okay. Fordi så kan du lave Bellingham. Og de er altså... Jeg ved godt, du måske raider Suarez. Men den højeste... Nej. Altså får jeg Sancho, så laver jeg Bellingham, fordi så kan jeg få Sidov. Ja tak. Sidov. Altså, det skulle være sket for lang tid siden. Jamen det er jeg da enig i, men det er bare sådan lidt, han linker. Og ja. Okay, så får jeg Sancho, så laver jeg Bellingham. Får jeg Lacris, så kan jeg starte ham og Mukiele, I guess. Ja. Ja, jeg ved det. Men realistisk set, så får jeg Baku, André Silva og... Angelino. Jeg kommer til at se Portugal jo. Nej, hvis du ser England i går. Altså, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal... Please. Se dem. Og det, altså, det åbner op, I guess. Så fik du noget alligevel jo. Kommer. Ja. Der er mange muligheder. Du kan ikke få en af de tre bedste. Men jeg kan få Lacris. Goretzka, han egentlig ikke... Nej, han er 95, så kan jeg faktisk godt få Goretzka. Altså, det gør jeg ikke. Hvis du får Goretzka... Det gør jeg ikke, det vil være så latterligt. Skal jeg trykke? 3, 2... Kom så, Baku, André Silva. Kom med dem. Tæt på. Angelino, kom her. Og fint nok, venstre bak. Det er ham for helvede. Sidste år, og de andre år, der har været så heldig. Og i år, der starter jeg ud med at være så heldig. Så forsvinder det bare. Starter ud? Hvad mener du? Altså det... den første uge under touch. Nå, på den måde. Ja, ikke i løbet. I starten over. Nej. Nå, jamen og nu vil du gerne ind og lave de der playerpicks. Jeg har lavet det ene, og ja. Der fik jeg så tilfældigvis ham. Okay. Men nu skal jeg så lave det andet. Og håber på at få Lacroix. Og afsluttende, i den her vanvittige rewards video, hvor alt er gået min vej indtil videre. Ja, tak. XD. Så har jeg playerpick og en garanti pakke. Du må selv vælge, vil du åbne garanti eller playerpick. Garanti. Okay, så lukker du af. Så tager jeg playerpicket her. Fik Lacris på main-accounten, og nu vil jeg egentlig rimelig gerne have ham her. Jeg fik ham ikke i picks, hvilket jeg siger bare, du er ikke garanteret touch der, det er du i den anden.
Ja, det er rigtigt. Men hvad, her er der mulighed for tre touch, hvor ikke kan vælge, om en Godet skal lave eller Sancho. Så heldig kan du ikke være flere gange. Okay, kan du? Jeg ved ikke, det finder jeg ud af. Jeg tror det heller ikke selv. Jeg tror, at Tinho han har slugt det sidste held ud. Så nu må vi se, vi trykker, og så håber vi på en... Jeg sagde det jo. Jeg sagde det jo. Så... Bare gå ind og åbne den pakke. Altså, bare lad os få det her overstået. Er det nu, jeg skal sige, hvad sagde jeg? Jamen, for... om... eller... Hvordan? Vi så jo min main account, hvor heldig jeg var. Ja, men man kan jo ikke være heldig hver gang, Jorgo. Du fik også Rashford sidst, vi åbnede sammen. Jeg ved det godt. Kan vi køre England igen? Nu? England! Se dem! Come on, Neuer! Oh, jeg gider ikke mere. Det er fint nok, så kunne sælge den anden. Det er der ting, man gør alligevel. Ved du hvad? Hvis jeg er meget hurtig... Nej, det er jeg ikke. Jeg tænker, jeg kunne indsende den SPC, men jeg burde nok bare lade være. Og lave endnu en garanteret pakke. Men jeg tror, Bundesliga... 95 rated, det er jo meget godt. Det er jo lunt foder. Og jeg tror, IA prøver at sige, at jeg bare skal stoppe. Og ved I hvad? Jeg lytter. Jeg overvejer åbne den. Nej, det gør ikke. Jeg skulle lige... hvad skal du lære? Nu kunne bare gøre det. Vi stopper her. Mm. Og så må bare sige, mit hold, det blev ikke rigtig forbedret. Hvis vi skal være helt ærlige. Så ja, det var min Bundesliga Roads. Og det gik jo fint med Premier League. Og det gik ikke så godt i dag. Det var sjovere sidst. Det var sjovere sidst. Jeg ved ikke lige, hvad vi har gjort via. Men det kan være, at tredje gang i lykkens gang. Og så var første gang i lykkens gang. hvis han vender tilbage under Todd igen og åbner Roads, det må se på. Hvis I kunne lide videoen, smid like. Så op til begge. Det giver held, har jeg hørt. Og så ses vi næste gang. Peace.